rigtig hjertelig velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til video, som i dag bliver en vlog. Klokken den er lige nu 10 minutter i 9. Vi skal snart til aftenkaffe, og så går turen mod Amsterdam. Det er derfor, det er sådan lidt kringelig sent. Vi har haft timer hele dagen i dag, og sådan. Så det er fedt. Ja, yeah, det der sker lige nu, det er, klokken den er 21.30, og Nanna går lige... 21.23. Okay, 21.23. Og vi har begyndt at lave alle vores ting over i spisen, hvor vi skal mødes lige om lidt. Det er fedt. Yes. Ja. Hallo, det der skal lige nu, det er, at vi er på vej ind i bussen og bliver indlogeret. Vi skal vise vores pas. Ja, tak. Vi må faktisk bare hellere være hjemme. Ja. Ah, jeg er i. Hørt, Katrine. Nej, yes, det skal lige nu, der, at vi er kommet ind i bussen, og klokken den er 22.17. Og vi skal snart til at køre, så det bliver mega lækkert. Og jeg sidder sammen med Frede, så det er bare... Hallo, det der sker nu, det er, at vi begynder at køre, og klokken er 22.25. Hvad? Frederik er ikke klar til ham. Okay, Frederik er ikke klar til ham endnu. Nej. Men nu skal vi egentlig bare afsted, og så tager vi et langt træk, indtil vi når grænsen. Så skal vi holde en pause, og så kører vi, indtil vi er der. Det der sker lige nu, det er, at klokken den er 11. Det er cirka en time, til vi holder, og jeg er så træt, at jeg har lyst til at sove. Og husk lige før jeg kommer på ferierne. Så det er snakker sjovt, synes vi. Mm-hmm. Jeg er træt. Yeah. Det der sker lige nu, der. Klokken den er, hvad er klokken? Den er lidt over 12. Ja, okay, lidt over 12. Jeg har taget min nakkestøtte på, og jeg har taget min natbriller på, og nu venter vi nat, og lyset bliver dæmpet, og vi skal køre. Færre træt, og jeg vil gerne sove. Der skal lige nu, der klokken er lidt over 7. Vi ramte Holland en time siden. Jeg er lige vågnet. Yes, godmorgen. Det der skal lige nu, der er klokken den. Eller vi holder, og nu skal vi have mad. Har vi fået vores bagage? Og nu skal vi have morgenmad. Yes, så skal det, at vi skal have morgenmad. Og det er sådan noget som en leverpostej sandwich og en mad med ost og en chokoladebolle og yoghurt. Og mælk. Du visker Marius. Hvor er du på dueslaget? Det der skal nu, det er, at vi får hen til vores hotel. Og ja, vi skal egentlig bare følge efter Werner. Ja, så skal den der, jeg har pillet mine flætninger ud. Og nu er vi på sightseeing. Vi prøver at finde operaen. Fordi vi har sådan fået nogle forskellige områder, vi sådan skal fremlægge om. Så vi får sådan en guided tur af os selv. Ja, så skal lige nu, det er, at vi har lige hørt om operaen. Og om sådan både kanalrundfarten og sådan noget, der hører til operaen. Og nu skal vi hen til et marked, hvor vi skal fortælle noget om det. Og så skal vi videre til... Hvad sagde du? Waterloo, hvad? Okay, Waterloo Plain Market. Og så bagefter skal vi til Red Light District. Ja, så skal den der, vi venter på alle andre, og vi kan gå videre. Vi skal hen til næste stop. Lige nu der er vi sådan en anden... Cannabis ting noget, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Er det cannabis? Ja, vi er Lenes gruppe. Real cannabis inside. Jeg synes, der går vi lige bare kigger, mens vi vil finde hen til det næste sted. Og så råber jeg til drengene, fordi de går langt foran os, at de skal stoppe og vente på os. Og så er der en eller anden mand, der åbenbart kommer på Danmark, der så siger, at vi skal sætte farten op. Så. Yes, det skal lige nu, der er vi inde på Red Light. Red Light Prostitute Museum eller sådan noget. Så. Yes, det skal lige nu, der vi har fundet Primark. Og der skal vi så ind og shoppe lidt, fordi vi har været på det der museum. Og det er virkelig, virkelig spændende, og der er virkelig meget, vi kan bruge til vores hjemmeside. Så det er mega fedt. Yes, det skal lige nu, der at vi er Primark. Vi sidder lige og venter på de andre. Så skal vi hen og kigge på sko lidt, og sådan accessories og sådan noget. Accessories. Yes, det skal lige nu, der vi er H&M, og vi venter lige på, at de sidste er betalt. Og så skal vi videre, tror jeg, klokken den er 10.02. Yes, så skal jeg lige nu, det er klokken lige ved at være 3. Og vi vil gå tilbage mod hotellet nu. Vi vil lige spise en is og sådan lidt. Så det var mega hyggeligt. Yes, så skal lige nu, der vi har fundet vej til hotellet. Og nu måler lige på toilet. Og så vil vi egentlig bare vente på klokken 5. Så vi kan få vores nøgle.
Lige nu sker det, at vi sidder ude foran vores hotel og spiser slik. Spiser madpakke, og ja, så venter vi på, at vi om 45 minutter kan få nøgle til vores værelse. Yes, det du skal lige nu, det er, at vi får vores værelse, og klokken den er lige lidt i 5. Og om en time, altså klokken 6, der er mad. Yes, det skal den der, vi skal til mad. Og jeg lige putte lidt make-up i ansigtet, der har lige været ved gro af dem. Og nu skal vi have mad, så det bliver lækkert. Yes, nu får vi ret nummer 2, som er tortillas. Pandekager. Pandekager med slet og nachos. Mums. Hallo alle sammen. Det, der sker lige nu, det er, at vi har spist mega lækker mad. Klokken, den er 2-3 minutter over halv. 7-8. Og her er klokken 20 minutter i 8. Der er vi nogen, der vil ud og gå en lille tur rundt og se nogle forskellige madsteder, hvor vi kan få noget billig mad i morgen, og bare sådan lige rundt og undersøge området. Fordi vi ikke går sammen med lærerne, så må vi ikke gå længere væk, så det er derfor. Jeg skal ikke have nogen tatovering, nej tak, så ender den med at have både en bonusmor, en mor og en far, der kvæler mig. Ja, jeg skal jo heller ikke have en tatovering. Jo, så skulle du på et tidspunkt svært. Ja, et i håndledet. Ja, præcis. Okay. Yes, den skal lige nu, det er, at vi er vej ud og udforske Amsterdam. Hvad vej tænker vi, vi skal prøve at gå? Ja. Vi skal gå, hvor vil vi hen? Jo, det var også det, jeg tænkte, men det var bare vi andre. Nu skal vi ud og finde undersøge Amsterdam. Det er fandme fedt. Det er mega hyggeligt. Ja, så skal lige nu, da vi står på kanal. Vi har gået lidt rundt noget med et værn og andre. Og nu tager vi Insta-billeder. Yay! Vi har lige været nede ved Amsterdam-skillet, der står I am Amsterdam. Så det er fedt. Der er vi lige ved, vi har været nede og tage en masse dejlige billeder. Og nu skal vi tilbage mod skolen. De andre er lige lukket foran, for jeg skal vente på fred. Så er jeg lige kommet. Men I kan se det der Amsterdam-skillet. Det er mega fedt. Nu står jeg lige omvendt, men fuck yeah! Yes, nu er vi simpelthen blevet sendt i seng, og jeg har lige flettet mit hår. Så det er fedt, og så vil jeg vise jer mit værelse nu. Nu slukker vi lige, og så kommer sådan en lyd. Så herinde, der har vi et toilet. Et lille toilet. Og så en bruser. Hallo. Og vi bor på 6-mandsværelse. Her der sover Freja og Nana. Så sover Maria og jeg her. Og så sover Maja og Lærke. Og der er egentlig overhovedet ikke særlig meget plads. Alt mit har jeg lagt hernede i, for at vi kunne få lidt mere plads, så der er lidt ryddeligt. Og så sover jeg deroppe i rullet. Og så har vi vinduet ud til sådan haven, hvor man kan sidde og spise ud og sådan noget. Ja, det er lige bare vores værelse. Det er ikke stort. Vi skal også kunne sove her en nat, og i morgen, når vi går til mormor, så skal det hele være ryddet, og det skal være pakket. Så det vil jeg egentlig bare give mig til nu, fordi at jeg har været ude og købe nogle ting i dag, og sådan nogle ting, som jeg lige tænkte, jeg vil pakke. No. Det er da flot. Jeg kastede en soda ind til Nana, og så åbnede hun den, så det frøs bare ud over for sengen og gulvet og Freja. Og de nye bukser! Ej, det er en myg. Ja. Og så har jeg dræbt en myg. By the way. Ja, killer her.